Jeg plejer at sige, når folk spørger om det, at jeg tager mine sko på og binder dem. Fordi det er sådan, det er bedst. Det er træls, vil jeg bare tage. Jeg går ikke så meget op i ritualer. Jeg tror ikke så meget på det. Jeg synes, det er sådan lidt at lægge ansvaret fra sig. Jeg tror egentlig på, at man skal tro på sig selv. Og man skal ikke begynde at lave alt for mange regler. Og så skal jeg tage venstre sko på først. Eller jeg skal tage trøjen på, før jeg tager shortsene på. Eller jeg skal have de her underbukser på. Jeg synes, det giver sådan en falsk tryghed.